Ja, altså, lad os stoppe musikken, og så lad os vise vores gæstestjerne i dag. Også kendt som, ja, vi stopper musikken. Så. Hey! Okay, så. Ja. Som vi så, så havde vi Swampy op på skærmen. Nå ja, forresten, meter 4664, hvis nogen skulle være i tvivl. Ja. Vi havde Swampy Buckbeard op på skærmen fra Yogscast. Ja. Fordi Vicky Skin er Steve. Ja, indtil videre. Ja, ja, det var meningen, det skulle være Swamp Piece, men... Whatever! Ja, det kan gøre lige meget, men vi prøver det meget til os, vores kendetegn. Ja, altså vi er meget store Swampy fanatikere. Nå, no, whatever. Vi er tilbage på meteoridrejen her. Sidst der fik vi en overraskelse af nogle silverfish. Fuck you, silverfish. Og vi fandt en hel masse meloner. En af meteoritterne. Ja. Historien indtil videre. Vores hjemplanet, planet 4664, blev sprunget i luften af en onde fyrst Poofface. Dum, dum, dum. Ja, den onde fyrst Poofface. Ja. Så først, vi kan lige prøve at se, om der er nogle meteoritter. Hvad er der sket her? Grav. Den by måske, eller... Okay, nu må vi heller gå for langt væk. Okay, så vi skal gå langt væk? Ikke gå for langt væk. Det var bare så meget. Altså, jeg tror ikke, der er nogen så langt væk. De er i banen. Der er ikke nogen så langt. Men vi kan lige prøve at tjekke, hvor... Kan du ikke lige gøre det til dag, jo. Så folk kan se? Så til... Times a day. Det ved jeg, du er en stor dreng. Ja. Stor dreng med en lille krop. Ja. Jeg skal snart konfirmeres. Ja, jeg skal snart konfirmeres. Tillykke til Mickey. Du skal bare vide, hvis du har nogle spørgsmål, så er der en konfirmand her. Jeg er også blevet konfirmeret. Eller, ja, jeg er blevet konfirmeret. What the? Det er jo laver. Laver. Ja, så kan du bare... Laura. Havle Laura. Det kunne måske godt være, at det skulle være det. Laura. Den her episode. Nå. Altså, jeg kan sige, at der er ikke så mange rundt om bjergene. Så du skal tilbage til ned. Tilbage til meteoritterne. Det er i deres bane, at du finder dem. Hvis vi altså kan finde meteoritterne. Ja. Jeg tror nok, vi lige skal holde på pause indtil. Ja, vi holder på pause indtil vi finder meteoritterne. Ja. Okay. Det synes jeg, vi fik Swampy på besøg. Swampy. Is here. Yeah! Hej, Swampy. Hej, man. Yeah. What are you doing at first? Man. Ja, det er Mickey. Det er vi. Ja. Så... Ja, lad os komme hen til nogle meteoritter og undersøge, hvad der er i dem. Ja, jeg synes, vi skal starte med dem i luften, vil jeg sige. For eksempel ja, den... Ja, hvordan kommer vi der? Skal vi prøve den der? Jo, lad os bygge en vej derover. Måske lige lækker den ikke lidt, eller er det bare mig? Går lige ud af igen. Ja. Godt lille. Sådan der, det var bedre. Men man kan godt se alligevel. Man kan se lidt, men ja, lad os komme derover. Okay, Shift-klikker, så er jeg vel... Vi har en masse jord, vi kan komme nogle steder med noget sten, og vi kan komme ned på jorden, og... Ja. Hvor langt er vi fra den? Et stykke vej. Vi skal... Ja, grave noget jord derfra. Man kan alligevel ikke spawn monster, der er for lyst. Nej, det er det, så... Skal vi prøve her? Ja, prøv bunden. Okay, godt. Det kan du. Lidt endnu. Swampy, hugger jord. Okay, skal vi prøve her? Godt. Okay, nu tror jeg efterhånden, du er nok. Ja. Tag det der, og så gå op igen. Lava. Det kunne være fint.
Men personligt kan jeg godt lide den her meteoridrejen. Indtil videre, når han er fuld af overraskelser. Sådan der. Så bare hop. Lige en bot mere. Okay. Og så... du skal lige hente noget at grave stenen ud med. Vi skal også have lidt vand. Så vi kan komme derned sikkert behold. Vil det ikke være en idé? Måske. Okay, så tager vi vandet. Vandet. Væske. Slukker en sikkert hele. Men hvad pokker? Mindre fare til os. Ja, det gjorde den. Lidt. Okay. Vi bruger det kun, når vi skal herop. Spring. Ja. Sådan der. Godt, så lad os få åbnet den her baby. Det er din baby. Redstone! Men vi har ikke det, vi skal bruge til at hugge det ud med, og desuden har vi ikke noget at bruge det med. Bruge det til. Så fuck det. Så vi kan lige så godt ødelægge vejen derhen. Ja. Moves like daggers. I mean, I screw with it. Ja. Okay, så lad os... Jeg har noget træ der. Så lad os bevæge os ind til en anden en. Ja. Det var den der, vi skulle til ellers. Ja. Om og øret. Hey, der er noget derinde. Ah! Jamen, skal vi så tage den, eller... Der. Så tag vandet nu. Så kan du eventuelt bruge det senere til. Og så kunne det komme. Ja, det var det. Okay. Det er sjovt, hvis det ikke man kunne slukke flammen på en meteorit. Okay. Du burde kunne klare hoppet, men du kan ikke komme op igen. Har du jo... Jeg har en idé, vi kan lige lave sådan en evighed. Nå ja. Så vi vender tilbage, når vi har lavet en evighedsvandkilde. Vi ses om et øjeblik. Parat. Så vi vender tilbage, når vi har fået den helt færdig. Ja, vi fik det. One. Ja. Obi-Wan Kenobi. Den har vi været den. På. Nej, vi skulle det ned på den. Nå ja, det er rigtigt. Så lad os fire ned. Ja, hvor er den stenblok, jeg bor i? Den er dernede, så det var der. Hvordan skal vi så komme op? Og så vent der. Ja. Whee! Men skal du ikke bruge noget mere vand? Det tager lidt tid. Vi har ikke så meget tid, så vi holder på pause. Indtil vi er på selve meteoritten. Det må have gjort nas. Undskyld, Swampy. Ja, perfekt. Okay, vi er ikke... Vi glemte noget at hakke med. Vi vender tilbage med et øjeblik. Ja, nu har vi egentlig noget at hakke med. Jern! Woo! Det kan bruge til at hakke diamanterne med, jo. Ja, og hvor er... Og hvor er så den diamantø? Meteoritmen, ja. Det skal vi så have fundet. Men lad os gå op, lave en sten her. Vi skal lige lave en ovn. Ja. Lava. Skal vi lige have lidt mere. Nej, 11. Lava. Ja, vi holder lige på pause, mens vi er på vej derop. Eller jeg er på vej derop. Så vi vender tilbage, når vi er ved at hakke jernet. Okay så, nu har vi fået lavet en ovn. Og nu er vi ved at lave en pickaxe. Pick my axe. Okay så. Så den sætter vi der? Ja, det er der spiller bestemt selv. Okay. Og hakken den vil lige så godt ligge tilbage. Vi har ikke så meget at smelte det med. Sætningen, den gider ikke vokse. Næh, så vi må på ned på jorden efter noget. Ja,
Men det her, det, når vi har hakket jern, så tror jeg nok, det er det for dette afsnit. Ja, så lad os ordne det, og så skaffer vi noget trækul off-camera. Svormpige er sted. Okay, nu er det måske slut for denne afsnit. Ja, så er der jo ingen silverfish. Godt. Svormpige away. Ja, vi ses i en Østerhøvle. Og fortsat god Minecraft-dag. Det er mig, der skal sige det. Oh. Stæller din replik? Nej, det gør vi faktisk ikke. Vi er en gruppe. Og grupper gør et eller andet. Ja. Tag hinanden for venskabens skyld. Svorm pige. Nej, vi har noget at brænde med. Ja, et enkelt stykke, men det er ikke nok. Ja, men så sagt, vi ses. Se senere, Østerhøvle, og have en god Minecraft-dag. Og fortsat god Minecraft-dag. Ja.